Michael Jackson har fyldt rigtig meget i medierne de sidste årtier. Der har været forunderlige historier, mærkelige historier og foruroligende historier. Men trods alt er det hans musik, der har været størst og fyldt mest. Godmorgen og velkommen igen. Du var her også tidligere, Morten Lederen Holbæk. Selv mange år i fan, og derudover Michael Jackson ekspert. Ja, og hvis vi lige skal ud på dit fjernsyn, så er grunden til, at Nikolaj han sidder her, og vi har talt Michael Jackson hele morgenen, at han i går aftes dansk tid blev erklæret død efter et angiveligt hjertestop i sit hjem i Los Angeles. Nu skal vi gennemgå hans største hits, Nikolaj. Hvor starter? Hørte lige det der? Michael Jackson, kongen af poppen. Ham, som gjorde sig selv hvid fra sort. Ham, som ligesom ændrede det hele til noget stort. Han er død. Og en dag på den sidste dag i folkeskolernes... den sidste dag i folkeskolerne. Hvad sker der? Hvad sker der? Okay, jeg ved ikke, hvad jeg skal tænke overhovedet. Det er helt sindssygt. Ham, som ligesom ændrede det hele. Ham, som har været igennem alt det her. Ham, som er så stor. Altså, det er helt utroligt, at han er død. Ja, det skulle komme i en dag, men man tænker ikke på sådan noget, hvornår han dør. Det gør man bare ikke. Og så lige pludselig, så dør han. Og så tænker jeg også, det ville være det samme som, at Obama han ville dø. Det ville næsten være det samme i hvert fald. Men altså, han tog verden med storm. Det gjorde han. Og... ja, han har ramt også mit hjerte for helvede, og han var fandme god. Men det var bare lidt surt, at han gjorde sig selv hvid. Altså, det gav ingen mening. Men i hvert fald, jeg håber, han har et godt eller andet, hvis han er et eller andet sted. Men altså, jeg vil gerne lige høre jeres mening om, hvordan det her det er og sådan noget. Så hvis I gerne vil poste en videorespons eller bare en kommentar, så bare gør det. Så vi ses.